Velkommen til. Det her det er en screencast om en af de modeller, vi bruger rigtig meget i teknologihistorie. Det er nemlig trekassemodellen. Trekassemodellen består af 3 kasser. Vi har teknologikassen, som består af 4 dele. Så har vi en samfundskasse, der består af 3 dele. Så har vi en konsekvenskasse, som består af 2 dele, som så kan underinddeles i flere dele. Det der er pointen med de her 3 kasser, når man analyserer en teknologi efter de her kasser, så er det faktisk de her pile, der er det vigtigste. De her pile, de symboliserer samspillet mellem teknologi og samfund og konsekvenser. Og på den måde så får man et helstøbt billede af, hvordan en teknologi påvirker sig selv, påvirker samfundet og påvirker den måde, vi tænker på. Hvis vi ser nærmere på teknologikassen, så kan vi se, at den består af 4 dele. Og de her dele, de knytter sig til den her teknologi, vi er i gang med at analysere. Det vil sige, at vi har en teknikdel herom, og den går ud på, hvad er det for noget teknik, vi skal bruge for at få gang i den her teknologi. Så har vi noget organisation, altså den organisering, der er nødvendig for, at vi får teknologien. Så har vi viden, som handler om den viden, der er brug for at vi kan lave teknologien. Og så er produktet, altså hvad er det for et produkt, vi får ud i den anden ende. Den her teknologikasse kender jeg også fra teknologi, hvor den hedder TVOP-modellen, altså TVOP, og handler rigtig meget om teknologien i sig selv. I samfundskassen har vi 3 dele. Det handler simpelthen om, hvad det er, der sker ude i samfundet, i forhold til, hvad er det for en teknologi, vi arbejder med. Altså, hvad påvirker den her måde at få udviklet teknologien på, og få teknologien til at arbejde i samfundet. Vi har ligesom 3 dele. Den ene er økonomidelen, der handler om, hvad er det for nogle økonomiske konsekvenser, der kan være i samfundet. Der kan også være økonomiske, hvad skal man kalde, den økonomiske måde, altså et økonomisk udgangspunkt for at få udviklet teknologien. Så har vi den politiske del, som er altså hvilken politik kunne ligge bag ved, at vi får udviklet den her teknologi, hvilke politiske tiltag kunne man gøre for eksempel at fremme en teknologi. Så har vi kulturdelen, som handler om altså helt kulturelt, hvilke behov er der for eksempel. Er det noget, der er meget, altså er teknologien noget, der knytter sig specielt til en bestemt kultur og en bestemt måde at tænke på. Så på den måde, så er der ligesom der er de her 3 dele i vores samfundskasse, som kan være relevante for udviklingen af teknologien. I konsekvenskassen er der rigtig mange underinddelinger. For det første er der den øverste kasse,
der hedder opfattede konsekvenser. Og de her opfattede konsekvenser, det er simpelthen brugernes og menneskerne rundt om teknologiens opfattede konsekvenser af den her teknologi. Det vil sige, at der kan både være positive konsekvenser, og der kan være negative konsekvenser. Altså at man kan fortolke de her konsekvenser ud fra et positivt og et negativt aspekt. Så derfor så handler det rigtig meget om, hvad det er, der foregår inde i hovedet på folk, og hvilke opfattelser det er, man kan læse ud fra kilderne for eksempel. Den nederste kasse, handlingskassen, handler om de handlinger, som folk gør på baggrund af teknologien. Det vil sige, at man kan faktisk gøre sig 2 slags handlinger i store træk. Man kan lave proaktive handlinger, altså det man gør forebyggende, og før man egentlig har afprøvet den her teknologi i praksis. Det vil sige, at man kan for eksempel lave noget lovgivning, som gør, at teknologien bliver modtaget på en bestemt måde. Man kan lave regler for, hvordan man skal køre en bil, for eksempel inden en bestemt type kommer på markedet. Og på den måde, så kan man påvirke den måde, teknologien udvikler sig på. Så er der de reaktive handlinger, som man gør som følge af konsekvenserne. Det vil sige, at hvis man finder ud af, at den her type bil, efter den er kommet på markedet, faktisk har nogle konsekvenser, som for eksempel, at den kører folk ned, eller rettere sagt, at folk bliver kørt ned af de her biler, så bliver man nødt til at gøre at tænke sig om simpelthen, og få lavet nogle regler omkring, hvor skal fodgængerne gå, og hvor skal bilisterne køre, og hvordan skal de køre, og hvor hurtigt, og sådan nogle ting. Så på den måde, så bliver de reaktive handlinger noget, som man gør efter, at man har afprøvet teknologien, men som på den måde vil have indflydelse på den måde, vi tænker teknologien på. Så på den måde har vi fået gennemgået de 3 kasser. Teknologikassen, hvor vi har det inderste af teknologien, og den viden og den baggrund, vi skal have for overhovedet at kunne udvikle teknologien. Så har vi samfundskassen, som består af de 3 dele: økonomi, politik og kultur, som alt sammen påvirker den måde, vi tænker teknologien på, men samtidig også påvirker den måde, vi tænker konsekvenserne på. Så har vi konsekvenskassen, som handler om, hvordan folk opfatter teknologien, altså hvordan konsekvenserne påvirker folk, der skal bruge teknologien. Og på den måde så er der en pil til teknologikassen, men der er også pilen her til samfundskassen, fordi mennesker indgår jo både i samfundet og i samarbejde med teknologien. Så på den baggrund, så har vi gennemgået hele trekassemodellen. Og så vil jeg sådan set bare sige tak. Og tak til Anne B., som jeg havde i skoleåret 15-16, fordi jeg hjulpet mig med det her. Mange tak.